Nu vil jeg, ud over at teste den nye linse, jeg har fået til min kamera, vil jeg fortælle jer kort omkring optimister og pessimister. Og det er lidt mere avanceret end som de folk, der vil se den her kaffekop som halvfyldt eller halvtomt, eller Ole Henriksen, som vil se det som en fuldstændig vidunderlig kaffekop. Det handler om sociologer og den måde, som de vælger at betragte det senmoderne. Optimisterne vælger at betragte det senmoderne samfund overvejende som noget positivt, en positiv udvikling, et samfund, der er bedre end de tidligere samfund. Et samfund, der er bedre end det traditionelle og moderne samfund. Et samfund, der giver mere frihed og lykke og muligheder for den enkelte. Et samfund, der er sundere for den enkelte. Og hvem har vi eksempelvis af sociologer, der ser positivt på det senmoderne samfund? Giddens er nok den mest kendte, og han siger så her i det senmoderne samfund, det positive ved her, det er, at det er aftraditionaliseret, det er globaliseret, vi har mulighed for at få input fra det hele, og så skabe vores eget liv ud for de informationer, vi har. Vi er ikke længere bundet af familien eller den klasse, vi tilhører, og det gør jo så, at man skal skabe sit eget liv og har muligheden for at skabe sit eget liv, og det ser han overvejende som positivt, selvom at de her valg, som man har mulighed for at tage, det er faktisk også nogen, man er tvunget til at tage. En anden optimist, jeg kunne lige tage ganske kort, eksempelvis Sige, som siger, at det er et senmoderne samfund. Selvom vi skal tage nogle valg, og selvom nogle af de her tidligere fællesskaber, som var et traditionelle og det moderne samfund, er væk, så betyder det ikke, at der ikke er fællesskaber længere. Han siger snarere, at der er en overophedning af sociale relationer, fordi folk kan så at sige frit vælge de her grupper af mennesker, som de vil være sammen med. De kan tage til storbyen og blive punker, de kan tage til lejre og blive hippie. Altså, der er så at sige, der er en gruppe af mennesker til os alle sammen. Så det her senmoderne samfund, det er ikke et jeg-er-mig-selv-samfund, selvom at det enkelte individ kan søge sin egen lykke. Så er der jo så også nogen, man i en ordentlig bred kamp kan sige, pessimisterne. Og de er måske ikke så sikre på, at den her udvikling i det senmoderne samfund med øget individualisering i virkeligheden er et udtryk for, at vi er blevet mere frie. Den her individualisering, det at vi skal skabe vores eget liv, vi skal tage ansvar for vores egen liv, vi skal tage ansvar for egen læring, det betragter eksempelvis en sociolog som sindet, som ikke et udtryk for noget, som er frivilligt eller noget, som nødvendigvis er godt, men noget, som er påtvunget os gennem det arbejde, vi har. Altså, vi skal hele tiden være kreative, vi skal hele tiden være innovative, vi skal hele tiden være fleksible, vi skal hele tiden være dynamisk, omstillingsparate. De her ting om, at vi hele tiden skal forny os og skabe os selv igen, det er i virkeligheden ikke noget, som er frivilligt. Der er ikke forandringsfrivillighed her. Altså, vi skal hele tiden rykke os og orientere os mod noget nyt konstant, fordi det er det, virksomheder kræver af os. En anden, som sociolog, som hedder Lass, siger også, at i og med, at autoriteterne er faldet her i det senmoderne samfund, viden som autoritet, så er det heller ikke sådan, at så hvad kan man sige, når de normale autoriteter, viden, religion, er faldet, jamen så den eneste autoritet, folk har tilbage, det er sådan set dem selv eller deres egen følelser. Så han mener så, at vi lever i et følelsesdiktatur eller et følelsetyranni, hvor ens egen mavefornemmelse er sådan set
det, der styrer den enkelte vid. Hvad har jeg lyst til? Hvad føler jeg for? Mens at fornuften, det normale debat, det gode argument, så at sige, ikke tæller noget her i det senmoderne samfund. Men tværtimod er det så at sige følelserne, som gør sig gældende og som styrer så at sige den måde, hvor vi agerer med hinanden. Nu hedder de her to forskellige grupper så optimister og pessimister, ikke? Men det betyder jo så, optimisterne, de kun ser gode ting ved det senmoderne samfund, og pessimisterne kun ser dårlige ting ved det senmoderne samfund. En overordnet forskel, det er, at optimisterne, de mener faktisk, at det senmoderne samfund, det bevæger sig frem med noget bedre og bedre, et mere friere og friere samfund, ikke et perfekt samfund, men trods alt friere, mens pessimisterne, de siger, at overgangen fra det traditionelle til det moderne, til det senmoderne samfund, nødvendigvis ikke er en overgang til et mere frit samfund. Der er, selvom vi ikke længere er bundet af traditioner og normer, som bestemt er klasser eller hos familien, så er vi bundet af nogle andre normer, som styrer os lige så meget som de gamle, og derigennem undertrykker os og giver os utryghed og ufrihed. Jeg håber, det satte en lille smule på plads omkring optimister og pessimister i sociologi.